Colombia, yo con Cristiano. Og hvis jeg giver dig en bøde, hvad er det? Der blev skudt efter politiet, sten efter politiet, de stak af politiet, jo som små hunde. Disse unge hører vi om gang på gang, men det er sådan, verden virkelig ser ud. Det jeg tænker mig at spørge Erik Damsgaard om, der er stor erfaring inden for unge og unges adfærd. Generelt så vil jeg sige nej, der er ikke respektløshed. Den store del af den danske ungdom er meget velopdragende og høflige. Det er sådan min almene holdning og opfattelse. Så er jo alle unge respektløse over politiet? Nej, det er de ikke. Ha' respekt for politiet, for de har respekt for dig. Husk altid på det.